Returopgøret mellem Ferencváros og Midtjylland i Ungarn lover at blive en kamp fyldt med spænding, hvor hjemmeholdet skal forsøge at vende det 2-0-nederlag, de led i første kamp. Den første kamp i Danmark blev domineret af Midtjylland i boldbesiddelse, men Ferencváros viste, at de kan være farlige, selv med mindre kontrol over spillet, da de havde flere afslutninger. Nu, foran deres egne fans, vil Ferencváros være nødt til at indtage en endnu mere aggressiv holdning for at forsøge at kvalificere sig. I den første kamp var Midtjylland effektiv i deres angreb, med Adam Buksa, der åbnede scoringen allerede efter 17 minutter, og de udbyggede føringen i anden halvleg. Selvom holdet missede et straffespark i slutningen af første halvleg, formåede de danske spillere at bevare kontrollen over kampen, og de viste en solid defensiv organisation og effektivitet i deres offensive spil. Med en betydelig føring i bagagen forventes det, at Midtjylland vil vælge en mere forsigtig strategi i Ungarn, med fokus på at udnytte kontraangreb og drage fordel af de rum, som Ferencváros under pres uundgåeligt vil efterlade. Ferencváros derimod vil være nødt til at være meget mere skarpe i deres afslutninger og effektive i dødboldsituationer, hvor de havde flere hjørnespark end modstanderen i den første kamp. Med behovet for at score mindst 2 mål for at tage kampen i forlænget spilletid, vil det ungarske hold sandsynligvis spille meget offensivt fra første fløjt. Holdet kan regne med massiv opbakning fra deres fans i Groupama Arena, hvilket kan være en afgørende faktor for at opretholde presset på Midtjylland. Men denne mere aggressiv tilgang kan gøre Ferencváros sårbar over for de danske kontraangreb. Midtjylland har allerede vist i første opgør, at de er dødelige hurtige omstillinger, og med spillere som Buksa og Dju, der er i topform, har holdet alle forudsætninger for at udnytte et hvert hul i den ungarske defensiv. Derudover vil Midtjylland skulle administrere kampens forløb godt og undgå at begå for mange frispark og modtage kort, som det var tilfældet i første kamp. Midtjylland forventes at stille op med målmand Løssel, forsvarsspillerne Gabriel, Han Beumli, Sørensen og Juninho, midtbanespillerne Castillo, Askildsen, Osorio og Brøndhilsen, og angriberne Buksa og Tilufya. Afslutningsvis information om tidspunkt og dækning. Kampen starter kl. 20.00 live på Bit 365, Viaplay Danmark eller TV3 Herred.